En ting er at købe en campingvogn. Noget andet er, når man skal til at vælge udstyr. Altså noget af det udstyr, man kan få monteret på campingvognen. Det har vi lavet i den her video. Noget omkring det, alt det spændende udstyr, man kan få monteret. Og den her vogn, den har vi stoppet med ekstra udstyr. Og nu prøver vi lige at gå igennem alt det ekstra udstyr. Noget, vi lige måske synes, der er unødvendigt, eller noget, man ikke har brug for. Og andre vil synes, det er det mest fantastiske udstyr. Det kan I selv vurdere. Jeg skal nok sige min mening. Lad os bare komme i gang. Lad os starte med en fjernbetjening. Det er sådan noget, vi alle mænd, vi elsker. Den her, den kan to ting. Et, den kan køre med campingvognen som en mover. Altså, der er mover monteret på den, og den kan styre campingvognen. Det har vi haft så mange tests omkring, og efterhånden så er det rigtig, rigtig mange folk, der køber den med mover, fordi det gør jo, at man, når man kommer ind på pladsen, let kan komme omkring, og man kan få vognen til at stå i vatter. Men når den så står i vatter, så er der altså en funktion mere på den her fjernbetjening, som jeg er helt vild med. Min kone synes ikke, det var så lækkert. Første gang, jeg fik sat på vores campingvogn, hun synes, det var lidt fros. Men da jeg kom ud og bruge det, så kunne hun også godt se fornuften i det. Elektrisk støtteben, det gør man på den her måde. Over på støttebenene, og så holder man ellers lige de to nederste knapper nede her. Og så klarer den resten selv. Tidligere, hvis man har brugt den her fætter, så ved man jo godt, at den kan hurtigt køre støttebenene ned. Men det, den ikke gør, den rammer ikke nøjagtigt samme tryk på alle støtteben. Og det forskellen den gør, det er inde i vognen, alle skab og låger, de åbner altså bare på en anden måde, når alle støtteben er kørt 100% ens ned. Man kender godt den der, hvor man siger, nu skal den stå ekstra godt, og så giver man den lige lidt ekstra på det ene støtteben, og så bliver man egentlig ved med at rende rundt ind til hjulene, de næsten hænger op i luften. Det slipper man for, og når man skal hjem igen, nu kan se, nu er den færdig med alle støtteben, når man skal hjem igen, jamen så er det bare lige at holde knappen inde, og så i løbet af ja, 2 minutter, så er alle støttebenene op. Det er da lækkert. Tagmonteret markise er der også på den her vogn, og det er altså noget af det, jeg er rigtig vild med. Det her det er den største model inden for Thule. Det er den, der hedder 9200. Det betyder, at den kører 3 meter ud, og den her den er så 5 meter lang, så det er altså en ordentlig krabat af en markise. Den får os også i en model, der hedder 6200, og så er den kun 2,5 meter dyb, og så fylder den lige knap så meget. Det, kassen er lidt større, når det er den her 9200, men det er nu også lækkert, at den kan køre 3 meter ud. Skal vi lige prøve at køre den ud? Det er altså virkelig en stor markise. Prøv lige at se den dybde her. Det gør altså en kæmpe forskel med de sidste halve meter. Så hvis man virkelig gerne vil have noget skygge, så gør den her i hvert fald jobbet. Til markisen fås der rigtig meget forskelligt ekstra udstyr. Der fås sider, der fås fronte, der får decideret telte, der fås myggenet, som man kan køre ned foran, altså en solnet. Der er rigtig mange ting, man kan tilkøbe. En ting, jeg er helt vild med, det er det nye rullbare læside, som man kan få til den. Jeg har den til at ligge ind i vognen. Lad os lige prøve at se på den. Det man gør, det er, at man får simpelthen læsiden i, ligesom i et rullegardin, og så monterer man det. Eller monterer og monterer. Man sætter simpelthen på ude på stangen herude foran. Det gør vi lige sådan her. Der er jo simpelthen bare med velcro. Så er den på. Sådan. Så har vi sat læsejl på herude i fronten, og nu skal I lige se, hvor enkelt det er. Trækker simpelthen bare hen til vognen siden her. Går ned og tager beslaget. Og her er der en åbning i den her vogn. Det skal man selvfølgelig lige sikre sig, at man har på sin egen campingvogn. Og der kan man simpelthen lige skyde beslaget ind i vognen. Der skal ikke monteres noget. Klik. Så har vi et læsejl. Det kan da ikke være meget mere enkelt. Af forskellige udstyr. Udvendigt kan jeg også nævne kombiudtag. Altså det her strømudtag med 12 volt og antenne ud af siden. Det er en god ting at få på. Her har vi monteret gasudtag. Altså hvor man kan sætte sin gasgrille eller sin varmeovn. Altså vi har med en af de her varmeovn, hvor der ikke er plads til en gasflaske. Den kan man lige lade gå ind i teltet. Eller omvendt gasgrillen herud. Også et rigtig lækker ting. Og der er sådan en lynkobling, man lige kobler på. Inde i gaskassen har vi monteret de her Duromatic. Altså den her, hvor du har en gasomskifter. Så den automatisk skifter fra gasflaske til gasflaske, når gassen den er ved at køre tom. Er man på vintercamping og gerne vil sikre på, at der er gas hele tiden, også om natten, jamen det finder den selv ud af. Når den ene flaske er tom, så kører den over på den anden.
Og så har vi sat gasfilter på, som gør, at den renser. Altså den her der vogn, det er med central varme, så varmen fungerer altså bedre i længere tid, fordi der simpelthen bliver ikke snavset ind i brænderne, og det samme gælder køleskabet. Og så har den ekstra lille funktion, at ligger man kører i Tyskland og gerne vil have gassen til at køre på, eller køleskabet til at køre på gas, jamen så kan man gøre det lovligt med den her Duomatic. Så det er også et rigtig, rigtig god ting. Har man kun brug for en, så kan få med en, der hedder monokontrol, altså en, der kun er med én flaske, og den kan det samme, men den kan så ikke skifte flasker. Strømmodtaget har vi flyttet over på bagsiden af vognen, hvor jeg synes, den hører til. Rigtig mange fabrikater monterer den på dørsiden, og der kan man egentlig gøre det og sætte et ekstra kombiudtag om på den anden, eller sætte et kombiudtag om på den side, og så flytte strømmodtaget herom. Og det er noget, vi i hvert fald tit gør herude hos os. Er man på alle de her komfortflasker, der som blomster op over alt, jamen der er der simpelthen lavet sådan, at man lige kan sætte cityvand til, altså byvand, ligesom at der er direkte vandtryk ud i alle vandhanerne, og har man en brugskabine ind i vognen, jamen så kan man bruges ligesom derhjemme. Rigtig god ting, og der er jo tit også afløb på den måde, så er det ligesom at være derhjemme. Det er kun lige toilettet. Det kunne være fedt, hvis de fandt en løsning på, at man automatisk også kunne tømme det, men det er altså ikke lykkedes på nogle af de danske pladser, og egentlig heller ikke på campingvognene her i Europa. Her en af de ting, jeg er egentlig lidt pjattet med, det er det her trådløse bakkamer, Bluetooth-styret, eller Wi-Fi-styret, det er det, man kalder. Det er simpelthen en Wi-Fi-sender, der sidder, ligger og sender signal om til din mobiltelefon eller din tablet, og så har man bakkameraet her. Jeg har lavet en test af det, og jeg skal nok lige smide et link hernede i linket under videoen, så I lige kan se den test af det her bakkamer. Det er rigtig, rigtig lækkert at have på. Ellers var der lige en ting, vi glemte om foran, og det kan vi lige rende om og kigge. Det er lidt skidt, når man glemmer noget af det vigtigste. En ting, jeg altid får monteret på mine vogne, altså de vogne, jeg er ude at køre med, hvis det er muligt, det er det her ATC. Skal jeg en tur til Italien eller sydpå, jamen så kommer jeg ikke afsted uden det. Jeg har prøvet det både med og uden, og det er en kæmpe forskel. Det er et anti-slingersystem. Lige så snart, at vognen kommer i slinger, så kan den mærke ubalance i vognen, og så bremser den vogntoget og trækker vogntoget ud og giver en meget mere behagelig kørelse. En kort ting, som jeg kan sige, når jeg kører frem og tilbage fra Italien, hvis jeg kører uden, så kører kombivognen rigtig fint, men 1-2 gange frem og tilbage, jamen så får man lige den fornemmelse, hvor man lige tager fat i rattet og synes, at det bliver måske en lille smule ubehageligt, ikke fordi det er ved at gå galt. Når den her kommer på, så den fornemmelse, den kommer ikke en eneste gang. Man sidder nøjagtigt, ligesom hvis man kører med bilen helt solo. Så vil man gerne have noget ekstra sikkerhed, så kunne det være en god idé at investere i sådan noget ATC her. Heroppe på taget er der jo rigtig godt fyldt op. Og vi kan starte med solcellerne. Her er der 200 watt solceller, og det er altså virkelig, virkelig meget. Hvis man vil ud og frikampere, altså hvor man ikke kommer til strøm, jamen så er det en genial ting at få det her på. Man kan eventuelt starte bare med det ene panel, og så klare sig med 100 watt, og så finde ud af, om man har brug for mere, og så kan man bare lime en mere på. Det eneste, jeg gjorde, det er, at de er klistret på taget, så vi har altså ikke boret i hul i taget. Der er kun lige en taggennemføring her, ellers er der ikke andet på. Og så kan man egentlig se af koblen, og så sige, jamen nu vil jeg have 200 watt på, eller jeg vil have 300 watt på, og så bare sætte en celle mere på. Der skal selvfølgelig være plads på taget, men ja, det er egentlig jeg selv, der sætter grænsen. Klimaanlægget er den, vi har sat på her, det er den, der hedder Duomatic 2200. Det er vigtigt at få et klimaanlæg, der passer til campingvognens størrelse. Der er en model, der hedder 1700, og til den her Adria, der er 613, der vil det ikke gå. Den vil simpelthen ikke kunne køle vognen ned. 2200'en, den passer fint. Går man længere op, jamen, så skal man op i den model, der hedder 2600. Og 2200 og 2600, det er, hvor mange watt den bruger. Og kommer man for langt op, så skal man også lige tænke på, altså en 2600, kan den nu klare det nede på campingpladsen? Er man i Italien, så er det ikke altid, de har nok strøm. Så omkring 2200-2400 watt, det ved jeg, det kan de som regel klare, fordi de har sådan noget, der hedder soft start, så de ikke lige springer sikringerne. Det ved jeg, det fungerer. 2600 kan godt lige komme op og pres på nogle campingpladser. Så 2200 eller 2400 watt, det synes jeg, det er det, jeg anbefaler. En tagmonteret klimaanlæg, det er rigtig godt, for der kommer kulden opfra og kaster den ned i vognen. Man kan også tage de her sædekasser monteret, hvor de sidder nede i sædekasserne, og de er rigtig fine, men det er vigtigt at få ført kulden op til toppen, hvis man vil have den optimale kulde rundt i vognen, fordi kulde er ikke godt at få kastet ud nede ved gulvet. Jeg ved godt, der er mange, der gør det, og man kan også bruge det til at køle vognen ned, men når man skal være inde i vognen, så skal det komme op på toppen af. Når det gælder valg af antenner, så er det blevet meget mere enkelt. Der er ikke det store udvalg mere, og næsten alle antenner, de sender også et rimelig godt signal. Der er dog én ting, man skal tænke på. Sådan en som den her, den modtager horisontalt, altså den her triaksantennen. Hvis jeg skulle have valgt, så ville jeg nok have valgt den anden antenne.
der er den her fra Teartech. Det er sådan en rund kuppel. Jeg har nok set den nogle gange ude på campingpladsen. Der er mange vogne, der har dem efterhånden. Det der er smart ved den antenne, det er, at den kan både modtage horisontalt og vertikalt. Det, der er fordelen ved det, det er, at når man kommer ud i udkants Danmark, der sender de signal vertikalt. Og de her hjælpesender, der er sat rundt omkring helt derude, jamen der bliver man simpelthen nødt til at have en antenne, der kan sende, modtage det. Og den her, den kan kun tage horisontalt. Og skulle man have den til at modtage, jamen så skulle man simpelthen vende antennen rundt hver gang, man kommer derud. Og den anden, den kan modtage begge dele på én gang, og det er altså en kæmpe fordel. Solen er ved at gå ned, og jeg synes, vi skal gå ind og kigge ind i kampvognen, for der er faktisk også rigtig meget udstyr derinde. Indvendigt synes jeg også lige, at jeg skal nævne lidt omkring klimaanlægget. Her har vi monteret det i en eksisterende tagluge. Der er rigtig mange, hvor man tænker, at det kunne godt være rart at have lyset hele vejen igennem vognen, og der kan vi altså uden problemer få den monteret lige der, hvor man ønsker det, og der laver vi simpelthen bare noget ekstra forstærkning, så det skal man lige tænke over. Men ovenover her, der stikker altså klimaanlægget altså sådan et stykke her bagud, så det er ikke alle vogne, det kan lade sig gøre at flytte den. En ting, der er rigtig lækkert ved klimaanlægget her, det er, at man kan justere her med den her, man kan køre frem og tilbage her, der kan du justere, hvor meget luften kaster frem og tilbage. Så hvis man for eksempel siger, jeg ligger her i sengen og sover, og jeg kunne godt tænke mig bare at få en lille smule luft her ned, jamen så kan man sige, jamen jeg får 10% luft ned her, og 90% luft, kold luft den vej. Og på den måde, så giver det egentlig rigtig godt klima i vognen, i stedet for at den bare kaster kulden ud over det hele. En anden funktion, der er på de her domotik klimaanlæg, det er, at de har det her, der hedder en sleep-funktion. Når om aftenen, når man lægger sig til at sove, så kan man lige trykke på det her sleep, eller måne her, og på den måde, så gør den det, så hæver den temperaturen, jeg tror det er en halv grad i timen, og så der, når man vågner op om morgenen, så ligger man ikke og fryser. På den måde, så har man det nogenlunde den kropstemperatur, man havde, da man lagde sig til at sove, og på den måde, ja, så bliver man ikke forkølet. Det er meget moderne hjemme i nye køkkener at have det her en central støvsuger, hvor man lige hurtigt kan koble til, og så få gjort rent i køkkenet. Det er altså også noget, man kan få i campingvognen. Her har vi monteret en central støvsuger i campingvognen og fra Domotik, og klik lige ud til siden her, og så klikker vi den her store, lange, fleksible slange på, hvor man kan komme hele vejen rundt i vognen. Og det er altså ikke sådan en her, man støvsuger den med. Der er faktisk et rigtig fint mundstykke, eller en til at kan støvsuge den med, og kan laves op i fuld højde. Og på den måde, så kan man let komme rundt i hele vognen og gøre den ren, uden at skal tage noget frem hele tiden. Det er faktisk rimelig smart. Noget udstyr, jeg helt sikkert synes, man skal have i sin campingvogn, og det er uanset om man er kørende campist eller fastlægger, det er en gasalarm. Altså, har man købt en campingvogn for eksempel til den her til over 200.000 kroner, så synes jeg også, man bør ofre en gasalarm. De burde måske også være standard for fabrikkerne, men så langt er de altså ikke kommet endnu. En gasalarm, jeg i hvert fald kan anbefale, det er den her trigasalarm. Heroppe sidder sensoren, så man ikke får kolilteforgiftning. Og nede i bunden til at tage butan og propangasserne, der sidder simpelthen den her sensor til at tage det resten af det. Med den her gasalarm fra trigas, jamen der får man sikret hele spektret. Det eneste, du ikke er sikret mod, det er røg. Og der bør man egentlig bare lige gå ud og købe sig en helt ganske normal røgalarm, som man har hjemme i huset, og få sat op i taget, og ja, vi hjemme og fik, så koste alligevel ja, 50 kroner eller noget, og måske købe en lidt bedre en, så man er sikret en, der kan holde noget batteri noget længere tid. Ellers så er det vigtigt, at den også kan tage de her, hvis man er kørende campis, de her narkotiske gasser, så ligger man på en rasteplads og vil være sikker på, at man ikke bliver gasset, jamen det klarer den altså også, så man er sikret hele vejen igennem med den her alarm og en røgalarm. Inde i skabet har vi simpelthen kontrolpanelet til solcellerne, og er man lidt af en strømnørd, det er jeg ikke, det bliver jeg nødt til at sige, som det er, jamen så kan man sidde og læse en masse data ud af det her, så det kan man da hygge sig med i ferien. Af udstyr, jeg ikke har nævnt så meget omkring her, og det er i mange af mine andre videoer, det er cykelholder. Altså en generel regel, som jeg har, en fingerregel, og det er ikke noget, man egentlig kan regne med, det er, har man sengen foran, jamen så skal man have cyklerne bagpå. Altså så kan man sætte cykelholderen bagpå, og har man sengen bag, jamen så kan man sætte cyklerne forpå. Grunden til, at jeg siger det, det er, at det giver den bedste balance i vognen som regel. Fordi man skal lige mærke, hvor meget kuletryk der er på vognen, og når man er færdig læsset, så kan man finde ud af, hvor cyklerne skal være henne. Og har man lyst til at have for eksempel 5 cykler med, jamen så sætter man bare foran og bagpå. Og sammen med det her ATC, som jeg snakkede om før, jamen altså giver det altså også en stabil kørsel, så skal man ikke være så bekymret lige præcis, hvor man placerer dem.
Det var min lille guide til, hvad man kunne købe af eftermonteret udstyr til sin campingvogn. Der kan være noget, jeg har glemt, og noget, I synes, der mangler, jamen så skriv det lige nede i kommentaret. Synes I, videoen har været god, så giv den lige et like.